har sendt en masse gode sange ind. Der er hele 7 sider. Og vi skal have lavet en playliste, og sidste gang der oplevede vi, at det var de samme sange, der kom hele tiden. Så, nu vil vi shuffle den selv. Så jeg klipper. Og så skal vi trække låd i den her bagefter. Så får vi rækkefølgen af sangene. Så det bliver fint. Så jeg er kommet til her. Vet du at det er mørkt om natta, lille gris, lille søte grisen. Om du frys, så gjør eld i spisen, lille ko. Godmorgen. Nu har jeg pakket alle dem her, for at se om alle sangene er der. Og det er de. Så, nu skal vi have den ud af det her. Og så bare lægger vi dem sådan her. Og dem der. Fordi nu skal vi lige om lidt, så skal vi trække låd. Og der er sindssygt mange sange. Så alle sangene er der. Der har vi dem. Masser af sange. Nu skal sangene i den der skål der. Og så er det klart at trække låd. Sådan. Så vil jeg gøre det, at jeg krydder den sammen sådan her. Sådan. Og det skal gøres med dem alle sammen. Så det kommer til at tage lidt tid, tror jeg. Ikke engang færdig endnu. Jeg kan være i tvivl om, den der skål er for lille. Men det kigger vi på. Så blev jeg færdig. Prøv at se, hvor meget det er. Der er så sindssygt mange sange. Så hvis jeg stikker hånden ned i her, så falder alt ud. Så vi bliver nødt til at finde en ny skål. Lad os prøve at se her. Den her burde være god nok, tænker jeg. Så tager vi alle sangene. Der var nogen, der faldt ud. Sådan. Så har vi alle sangene her. Så skal vi bare trække låd. Hvad er den første sang på playlisten? Og det er danseplaylisten, vi snakker om. Så jeg går helt hernede, tænker jeg, at tage den her. Det her er den første sang på danseplaylisten. Hvad er det for noget? Jeg vil lade lyset brænde, og lad min dør stå på klem, indtil du har set. Så det er den første sang på playlisten. Og så den næste sang på playlisten. Never Felt So Good med Michael Jackson og Mr. Timberlake. Det er nummer 2. Spændende. Sådan skal jeg så fortsætte med alle dem her. Og så skriver jeg en liste med playlistens rækkefølge. Nu må vi se. Så jeg slukker her, og I kommer med senere. Are we there yet? Not yet. Hey, all
we there yet? Well, are we there yet? No! Are we there yet? Yes. Really? No! Are we there yet? No! Are we there yet? No, we are not! Are we there yet? No! Så er jeg kommet til den sidste, den aller sidste. Og når den bliver åbnet, så har jeg rigtig mange sider. Og det er rækkefølgen, at det starter her. Så nu er den simpelthen shufflet. Så skal jeg bare oprette en playliste. Så er playlisten på Spotify. I går ind på Spotify, og så trykker I på søg, hvor I skriver Kvindefesten 15. oktober. Så har I Spotify playlisten. Så enjoy. Vi ses den 15. oktober. Hej hej.